Den udstilling, du har her i Hvidebæk, så har du givet hele udstillingen en titel, ikke? Så tænk på, om vi skulle se på nogle af de billeder, der ligger op til det. Der ligger op til det. Ja. Skal vi gøre det? Ja, det gør vi. Ja. Nå, Carsten, så er der jo et kæmpe, kæmpe, kæmpe billede, som du har givet dig i kast med her, som hedder Downtown. Det hedder det. Og er lavet her i år. Ja. Og som du har knoklet med og boet inde i og virkelig har arbejdet med. Der er mange lag i. Ja. Og jeg synes egentlig, det er ret spændende, fordi du jo har det der med, gennem dit liv, der har du arbejdet sådan i poler. Så har du arbejdet med det der, hvor det er meget sådan den grusomme tilstand, vi befinder os i. Og så har du fløjet hen til din natur og fået fat i den der fantastiske skønhed i naturen. Ofte så er storbyens univers jo et barsk sted, som du skildrer det. Men det er jo så spørgsmålet, hvad der er på færde her. For jeg synes egentlig, det er et meget dynamisk billede. Der kommer sådan en virvelvind ind og laver sådan en sløjfe i billedet, sådan en rund form i midten. Og det er ikke bare sådan ubehageligt. Det er egentlig sådan et meget frisk, energisk billede. Og indenfra, du har jo et højhus i det fjerne, og så har du så også nogle huse tæt på. Genkendelsesmomenterne her, det er jo vinduerne. Ja. Sådan, så man kan mærke, okay, der er et vindue i en gul murflade, og der er også et i en sort murflade der. Så vi har egentlig, der er jo ikke sådan rigtige mennesker i, men vi har alligevel vinduerne, så det bliver sådan lidt antropomorf. Og så har vi så det fjerne. Men det er ligesom om, at der er ved at ske noget. Der er sådan noget frisk handleenergi. Så de der gangbroer, som du har lavet, de søger også ind mod midten. Og her fra den anden side, så er også noget, jeg tolker det som en cyklist, der kommer kørende. Så der er vel lidt en lille smule silhuetmenneske her. Men han vil også ind, så de vil ind til der, hvor der sker noget inde i midten. Så på den måde er det ligesom om, at du får de der poler i dit indre til at mødes i det her billede. Det ved jeg så ikke rigtigt, hvordan har du det med, at man tolker det på den måde. Selvfølgelig er det altid det der med, at det må du selv bestemme, hvordan du har set billedet. Ja, men alligevel så er billedet jo et objektivt udsagn, så det siger noget bestemt. Ja. Ja. Men det kan jo også være den billige løsning, hvis man siger, jamen det er da okay. Ja. Billedet hedder Downtown, og det gør det jo, fordi at der er jo leben og sus og alt muligt andet, og det kan jo godt være den her virvelvind, som du kalder det, og det. Der er jo liv i en by, uanset. Og jeg har jo, som du rigtig beskriver, filosoferet meget over byen, og hvad er det, byen gør ved os. Jeg har jo faktisk været så barsk at sige, at byen vokser ustraffet videre og slår sit offer ihjel. Ja, det er rigtigt. Der har du sådan et udsagn om alt det forfærdelige, byen har gjort i vores tid. Ja, lige præcis. Ja. Og det må vi jo bare leve med, formentlig. Fordi vi er jo blevet mange, mange flere mennesker, og vi kan jo bare konstatere, at byerne bliver større, og selv mindre byer, bare her i Danmark, oplever jo at få høje huse og den slags rundt omkring. På godt og ondt. Og det må vi bare prøve at forstå. Det er nok sådan, det er. Men i hvert fald er den puls, der så er, altså den er der åbenbart mange mennesker, der godt kan lide, for man drages jo af byen. Yeah. Og mennesker kommer jo ind i det her virvar. Og så har jeg sådan nogle billeder af, at vi aflejer os på forskellige steder og på forskellige vilkår i det her menageri. Og så har jeg ganske vist i det her billede ikke skildret ret meget med de mennesker, der må være her. Udover den cyklist, du mener, har fået øje på derovre til højre. Men han er sådan set også på vej ind downtown, ligesom broerne fører derind og så videre. Ikke? Ja, der er sådan lidt ja tak over billedet, ikke? Altså ja tak til, at vi kommer
ind og tager byen på os. Altså, og det er jo, det skal, når du siger downtown, så er det jo en stor by. Ja, så er der sådan lidt New Yorker-stemning. Jo, det er jo det, man lige fornemmer. Ja. Og så stor er byen faktisk ikke, når man lige kigger på det. Fordi det er selvfølgelig ikke nogen landsby, men det er egentlig sådan en mellemstor by. Men selv mindre byer, sådan, hvis vi kigger på det univers, vi har i Danmark. Så har vi jo sådan nogle mellemstore byer, som alligevel er ved at vokse sig halvstore. Og det er vel egentlig det, jeg skildrer. Det er jo det, jeg selv har gjort af. Det er jo lidt det der enten eller, der bliver afløst af både og. Ikke? Altså, jo. At det er, ja. Det er okay. Altså, den kan godt være okay, den her by. Ikke? Ja. Jo. Så ligesom den der sugende kraft, den tager sådan nogle trappeløb og nogle vinduesflader. Og sådan, den suger ligesom det hele ind i sig. Mm. Det er meget sjovt at kigge på nu. Altså rent faktisk er det lige sådan rullet ud, fordi du er her. Men det er egentlig også nyt for mig selv lige at se det, fordi det er transporteret hjem fra Spanien. Og derfor har jeg ikke set det meget længe. Og jeg kan huske nu, at jeg overvejede egentlig længe, om det var noget, om det nu var godt med den der virvelvind. Men det tror jeg, det er. Så jeg er egentlig glad nok for, at jeg har bevaret det. Fordi ja. Den er en modsætning til det meget sådan, der sådan er konform, sådan meget lige og stram og sådan noget, som bygningerne er. Ja, ja. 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 Så derfor tror jeg, det er godt, altså, så må folk jo opfatte det, som de vil. Jamen, det er det. Ja. Så, men det er i hvert fald et dejligt billede, et sted, man kan gå rundt i, ikke? Altså, mm-hmm. Man kan gå rundt i billedet, ligesom man kan opleve byen, som, at den også kan rumme nogle udviklingsmuligheder for en, ikke? Ja. Jo. Jo. Ja. Run away from it all. Det er egentlig også et meget vellykket billede. Det er sådan meget enkelt og skarpt og nærmest sådan en spidspointering af, hvordan du oplever virkeligheden nogle gange. Mm. Men man kan jo godt, altså man kan jo både se det som nogle mennesker, der sådan løber på må og få, men de er sådan ligesom ved at blive suget op af det der koks sorte mørke. Og så er de på vej, nogle er på vej ud imod os, og nogle er på vej væk. Det er ligesom om den der fornemmelse af, at man render hid og did, man ved ikke, hvorfor en vej man skal være. Det er jo et gammelt ikonografisk træk. Altså man ser det også hos Goya for eksempel og sådan noget. Men ikke desto mindre er det jo den fornemmelse af livet, der kommer frem her. Men man kan jo også godt se det bare som nogen, der er ude at bade om aftenen. Ikke? Altså, sådan, så man, det er igen det der med, okay, det må du selv om, hvordan du vil se det. Men alligevel kernen i stemning er jo alligevel den der knugende, at vi er her imellem i mørket og søger hen imod den der okkerstribe. Altså rent formelt er det jo også en meget fin farvebalance mellem den sienarøde og den koksorte og så det der okkerstribe, der er for neden. Men det, altså, du kan jo ikke komme bort fra, at vi render rundt sådan, eller hvad? Ikke? Altså det er jo sådan, som du har brug for at få sagt igen og igen. Vi kan ikke finde ud af det. Vi har ligesom mistet retningen for vores liv. Der er mistet et ståsted og noget fast jord under fødderne. Jeg lytter jo til, når du siger, at det kunne også være fra en badestrand. Det er det ikke. Men lad nu det være. Det er ret skal være ret. Altså, kunstneren får jo sin idé og inspiration et sted fra, og den her, den kommer fra et helt fjernt sted, tror jeg, som ingen vil gætte på. No. Og det er fordi, jeg blev udstyret med en ny udgivelse fra Rolling Stones, som blandt andet, hvor Mick Jagger fortolker en tekst, som jeg faktisk ikke engang er klar over, hvem har lavet. Men det er i hvert fald noget med I had to get away from it all. Okay. Og jeg skriver så bare run away from it all. Yeah. For ikke bare lige at gentage det. Og det gav mig jo egentlig nogle ord, som jeg så har kunnet fabulere over.
Og jeg synes jo, han rammer plet, fordi jeg kan høre det i den måde, han fortolker på, og den måde, som de i øvrigt giver musikken karakter. At det er det her, det er det her univers, han faktisk også snakker om. At vi netop alle sammen, som du sagde lige før, er forvirrede i den verden her. Mm. Og vi har brug for at faktisk ind imellem at slippe helt ud af det. Så derfor så er det et billede på, at vi render netop i alle mulige retninger, og nogle gange på én gang, i den her forvirrede verden, som er fuld af alt muligt. Altså det, der kan være afgørende sådan ikonografisk, altså hvis man har det sådan, i sådan en undergangsstemning, så er det jo ret afgørende, om man render afsted alene, eller man tager sig af nogen. Altså det er faktisk et tema både hos Goya og De La Croix, men også hos Billy Wilder for eksempel, i hans billeder, hvor vandet vælter folk omkuld. Kan man så tage sig af hinanden i de sidste tider? Mm. Kan man tage sig af hinanden, hvis der pludselig kommer en eller anden bombe og falder ned i hovedet på en? Det er mange af dem, de render alene. Men så er der lidt, der foregår her. Ikke? Jo, en voksen, der måske har fat i nogle børn. Der er ligesom et barn her i hvert fald. Og ja, også det her. Det vil sige, der er en, hvor vi ser omsorgens betydning i sådan en situation. Ja. Men ellers så er man alene om sin skæbne. Ja. Ja, okay. Og så er der også en her, der render helt uden krop. Altså, det er så også lidt sjovt, ikke? Ja. Den er lige røget. Der er kun benene. Han har benene på nakken, som man siger. Ja. Ja. Men altså, det er ligesom det der sådan et snapshot af en forvirring. Altså, det kunne jo også være noget sådan helt dramatisk, at der ligesom lige er sprunget en bombe eller et eller andet. Men det er jo også inde i os. Vi har jo brug for nogle billeder, der forløser den tragiske stemning, der jo netop også i de her år bor inde i os alle sammen. Mm. Så der kan det der billede noget. Ja. Ja, skal vi gå videre til, til det billede her, hvor du har været meget optaget af de ord? Som jo også har givet den her udstilling i Videbæk og i Himmerland navn. To whom it may concern. Ja. Altså, der spiller du med ord. Det gør du ikke så tit i dine billeder, selvom du bruger ord til at skrive om dem. Nej. Men her synes du, det er så vigtigt. Der må være en eller anden nødvendighed i, at det skal klaskes oven i billedet. Lige præcis, og det er meget sjældent, for ikke at sige næsten aldrig, at jeg bruger tekster inde i selve udtrykket på lærredet. Men her var det nemlig rigtigt, at det var meget vedkommende, fordi det ærger mig, at det faktisk vedkommer for få. Altså, at hvorfor er der ikke flere, der synes, det er vigtigt at tage sig af den stemme, som kunst er? Og derfor, til den, det måtte vedrøre, i sådan mere kancelliagtigt sprog, så er det jo sådan noget med, at til rette vedkommende, kan det også betyde, ikke? Ja. Det vil en advokat sikkert skrive. Er det en kirkegård, jamen, hvor der ja, er en kvinde? Altså vi ser rent faktisk... Det kunne jeg jo lige have skåret ud. Ja, men det skal man også lige lede efter. Men pludselig ser man jo, at der sidder jo en kvindeskikkelse her på sin bagdel, med ryggen op her og hovedet her måske lidt hård, lidt kutte, klædeagtigt, med armen ned, og så sidder hun måske på en sten. Det er tredimensionelt, det der, fordi det er et klæde. Ja, okay. Det er simpelthen et stykke tekstil. Hun sidder ved siden af. Ja, som er integreret her. Og det er egentlig ligegyldigt, det danner bare en forgrund for hende. Og det her, så hun træder lidt mere tilbage. Ja, præcis. Og så er der et kors. Ja, der er i hvert fald et kryds. Ja, okay. Ja. Så vi må ikke opfatte det som... Ikke nødvendigvis. Det er ikke en enke, der sidder ved sin mands havsted? Nej, det er det ikke nødvendigvis. Ja, okay. Nej. Men den association får man jo meget nemt, og det er også i orden. Ja. Og jeg har så valgt... Hvorfor vil du have den åbenhed? Altså, hvorfor... Altså, at det ikke er et kors? Ja, at det ikke er en enke, der sidder ved sin mands grav. Jamen, det er vel lidt, fordi så bliver det også sådan meget fortalt... Og så slipper der i hvert fald noget
frihed ud af det. Altså, jeg vil gerne, at hvis det er et kryds, så er det også noget, man krydser noget ud. Og det kan man jo også sige, at et menneske, der er forsvundet fra den her verden, er krydset ud af kalenderen. Ikke? Så det, du krydser over, det er jo byen. Mm. Ikke? Der er nogle huse ja, bagved, og så er der lidt, nogle marker bag ved hende. Ja, ja, dem har vi været inde på. Ja, men det er rigtigt. Ja. Så det er jo en hvis du vil have, vi skal tage det på os, altså at det skal vidrøre os, så må vi jo også ture gå ind og berøre billedet med nogle ord. Ja. Altså. Jamen, jeg kan sagtens forstå, at man jo næsten nødvendigvis får den association, at der var nogen enkelt, der sagde til mig, er det Røde Kors, det her? Det kan da godt være. men jeg valgte så alligevel at sige, at det, der står skrevet i værket her, det er ikke titlen på billedet. Nå. No. Derfor hedder det Seated Woman on the Grave. Så titlerne generelt, det må godt opfattes som en del af dine værker? Ja. Ja, okay. Ja. Ja. Helt sikkert. Ja. Men så har du så valgt, at du skriver det der To Whom It May Concern. Ja. Og så har du i nogle mindre billeder, som er herovre, der har du så valgt at markere de der bogstaver, så de ligesom skal se ud, som, altså du har malet dem, men det skal se ud som om, at det er festnet, sådan, så det skal være endnu mere vigtigt. Ja. Altså, det er et spørgsmål til dig. Ja. Vedrører det dig, eller gør det ikke? Ja, altså. Ikke? Så det sådan, bliver nærmest sådan virkelig markant sådan råb ud til os beskuer. Ja. Ja. Og så det der kors, skråstreg, kryds, du har der, det multiplicerer du der, så der er endnu flere. Ja, dem er der så flere. Så bliver det endnu mere. Ja, det må så ikke være en kirkegård, men det skal være noget, vi tænker over. Så du vil altså gerne have, at vi reflekterer. Ja, det er meningen, man reflekterer. Ja. Men naturen, det er sådan en vigtig, ja, både virkelighed, men også modvirkelighed til byens univers, ikke? Jo, altså det ene spejler lidt det andet. Altså det er et jeg ville gå i stykker simpelthen, hvis ikke jeg havde de her onde huller. Det tror jeg.